Vores verden bliver smartere. De systemer og processer, der får vores verden til at fungere, bliver mere og mere intelligente. Smartere systemer bruges til at fortælle, hvor og hvordan man kan begrænse omkostningerne, reducere spild og forbedre effektiviteten, produktiviteten og kvaliteten af alt fra virksomheder til byer. Lad os besøge den smartere by. Dette er ikke bare noget, vi forestiller os. Disse intelligente byer findes allerede og er skabt på baggrund af smarte idéer. Og som enhver anden by, vil en smartere by gerne være et attraktivt sted at bo og arbejde. Den vil gerne være energieffektiv og give sine penge klogt ud. At forbedre belysningen på de gader og veje, vi færdes på, er et stort skridt. Vidste du, at gadebelysningen tegner sig for 15% af energiforbruget, der bruges for at oplyse en by? Som flere mennesker og virksomheder flytter ind i vores byer, må vi udvide den elektriske kapacitet og oplyse nye kvarterer. Men der er en grænse for, hvor meget vi kan forbruge, og hvad vores nuværende energinet kan bære. De energinet, vi opretter i det 21. århundrede, bliver meget anderledes. Der vil ikke være tale om, at energien går i en envejsstrøm fra elselskabet til gadelygten. De intelligente energisystemer kommer til at bestå af smarte belysningsteknologier og processer. Således kan el og data strømme i begge retninger og give os mere information og mere kontrol. Skabelsen af et intelligent belysningssystem byder på mange af de samme udfordringer som skabelsen af et konventionelt belysningssystem. Det involverer mange forskellige interne og eksterne leverandører, alle fokuseret på at nå frem til det samme mål. Det skal tilsluttes et kompliceret netværk af strømnet og elektriske systemer. Og det skal følge med de nye teknologier, der skifter hurtigere. Det skal opfylde strenge miljøbestemmelser, og det skal gøre byen sikker og behagelig for alle dens borgere. Så hvordan kan vi gøre det? Intelligente belysningssystemer kan mere end du tror. I modsætning til de konventionelle løsninger er de ikke opbygget af enkelte øer af elpærer, der er lukket af fra resten af verden, og som kun kan nås ved hjælp af en stige. Takket være LED-teknologi, lysstyring og computerplatforme er smarte belysningssystemer effektive, forbundne og under din kontrol. Ved at opgradere din belysningsteknologi kan du reducere energiforbruget og få en mere fleksibel belysningsløsning. Intelligent belysning fortæller dig, hvor meget energi der forbruges, og hvornår det ikke fungerer korrekt. Hver eneste lyspunkt på nettet er tilsluttet en central styringsenhed, så du kan justere et enkelt lys eller en hel gruppe efter vejret, trafikken og andre forhold. Smarte belysningssystemer gør dig i stand til at levere den helt rigtige mængde effektivt lys på det helt rigtige sted på det helt rigtige tidspunkt. Du kan forbedre sikkerheden ved at øge lysstyrken i dårligt vejr eller hvor der er trafik. Og forebygge kriminalitet ved at have effektiv gadebelysning i problematiske kvarterer. Du kan begrænse miljøbelastningen ved at dæmpe lyset, når der ikke er så meget trafik på vejene. Du kan opnå besparelser, fordi systemet giver dig kontrol til at begrænse udgifterne, der er forbundet med styringen. Oven i alt dette kommer, at effektiv LED-belysning kan reducere dine energiudgifter med 70%. Intelligente belysningssystemer fortæller dig, hvad der er galt, så du ikke behøver manuelt at tage ud for at kontrollere gadebelysningen. På denne måde kan du spare 50-70% på vedligeholdelsesudgifter og arbejdskraft. Det er ikke tiden til store investeringer nu. Og det kan vi godt forstå. Det lyder vidunderligt, men vil din by have svært ved at klare den investering, der er nødvendig for at gennemføre dette? Det har vi også nogle smarte idéer til. Hvordan? Ved at skabe nye forretningsmodeller og dele risici og udgifter til bybelysningsprojekter. Private og offentlige parter danner nye samarbejdsmodeller som energioptimeringskontrakter og langsigtede outsourcingkontrakter med høje serviceniveauer for at skabe smarte belysningssystemer inden for de eksisterende budgetter og infrastrukturer. Med tiden vil dine investeringer i nye belysningsteknologier reducere energi- og vedligeholdelsesudgifterne og frigøre ekstra penge til forbedring af boligmiljøet i din by. Eller du kan indgå i partnerskaber med forskellige parter om at finansiere fremtidige projekter. Nu er tiden inde til at handle.
De teknologier, der fornyer måden, hvorpå vi oplyser vores byer, har også åbnet en mulighed for at få det alt sammen ført ud i livet. Philips Lighting kan hjælpe dig med at skabe et intelligent belysningssystem. Med over 125 års erfaring som global belysningsvirksomhed, kan vi være en vigtig teknologi- og forretningspartner for dig. Vi samarbejder med kommuner, vejmyndighederne og belysningsoperatørerne om at skabe de løsninger, der er smartest for at nå dine mål. Hvad Philips kan tilbyde. Renovering af bybelysningen foregår sædvanligvis på 3 hovedområder: planlægning, gennemførelse, renovering og vedligeholdelse. Tilsammen bliver det en kompleks proces, der påvirkes af et stort antal forskellige interessenter og faktorer. Der er budgetter, der skal overholdes, og du skal finde ud af at få information om den mængde energi, du bruger. Du skal have kontrol over forskellige serviceudbydere. Vi kan give dig fuld support i planlægningsfasen til at vurdere din nuværende situation og hjælpe dig med en inspirerende plan, der forbedrer din bys image og boligmiljø, samtidig med at miljøbelastningen og udgifterne reduceres. Vi yder fuld support i gennemførelsesfasen og hjælper dig med at finansiere og implementere hver fase i projektet med alle de involverede parter. For at fuldende billedet kan vi yde fuld support til den daglige drift og vedligeholdelse for at optimere arbejdsprocesser, service og informationsstrømme. Så hvorfor vente? Et smart belysningssystem involverer en mindre risiko og en større gevinst for alle parter: kommunen, vejmyndighederne og belysningsoperatører. Er du klar til at indføre et intelligent belysningssystem til en smartere by? En med sikrere gader og sikrere kvarterer. En by, der bruger sine energiressourcer og budgetressourcer klogere og mere effektivt. En by, som alle gerne vil bo i. Vi har nogle smarte idéer til at komme i gang. Philips er din partner til at gennemføre dette. Enhver rejse begynder med det første skridt. Philips kan vurdere din nuværende belysningssituation. Vi giver dig et overblik over alle dine lyspunkter, hvilket gør det lettere for dig at optimere din bys belysning. Nu er du allerede smartere, uden at berøre et eneste lyspunkt eller købe hardware. Nu kan du planlægge, hvilke områder af byen du vil forbedre, og du får at vide, hvad der præcis kræves i hver fase af projektet. Kom med i det intelligente belysningsnet.